Jamen det kan jeg godt, men så skal jeg telefonen op i lommen og sådan noget. Vi skal 4 kongstid. Ja, kan I sende en vogn over efter vi skal 4 og Vi prøver at se om Susanne lige kommer ned, så kan det være, at vi kan få en til at køre noget. Ellers har vi ikke noget personale her. Jordpersonalet på vej ud at flyve. Kom igen. Ja, det skulle være godt nok. Jo. Altså, det skal vi ikke til at sidde og diskutere på vej op i hvert fald. Det er så i orden. Lukket. Fastspændt. Hvad med dig? Okay, lad os så se om vi kan. Det er nogenlunde. Vi er oldt da kæft, vi er med lige nu. Ja. Det er nok en boble. Okay. Nå. Hvad? Lige i øjeblik. Lad os så se, om jeg kan huske det. Det er halv modvind. Ja, vi skal nok ikke længere ned, så lad os satse på en 100 stykker opad, hvis vinden står, som den er her. Og med den vindretning, hvis den holder, så vil jeg seriøst overveje at lade den modsat, hvis den knækker. Ja. Det sidder lidt dumt lige der. Okay. Jamen, du er klar? Yes, og vi kobler. Vi er klar, Ben? Det skal være brun. Jamen det er den. Jeg er dobbeltsikker lige bag. Bjørn, du skal nok over og hente radioen derovre. Kom igen, så siger det, du er langt væk. Hvor er det for noget? Tak skal du have nok. God tur. Ja. Vi er klar. Kongse går ikke helt opmærksom på, at vi har medvind. Ja, 2, 3, 4 til 5 og så skal du Jeg har ikke kun hørt. Susanne, siger du til hende, at vi har medvind? Sig til spillet, at vi har medvind, ikke? Så bliver det nok ikke 700 meter i dag. Ja, 5.000. Nå, jamen jeg tænkte på spilstarten. De har trukket 500 meter i den første. Nå, i medvind. Vindstille. Vi kører. Yeah, we go. Det er godt, Ulrik. Tak for kaffe. Den skal sgu stå derude til højre, bliver ja, ikke? For andre, der synes. Ja. Er du forgyldt? Nå, skal vi ikke bare dreje rundt? Jo. Og det er den brand fra i går stadigvæk, der står og fiser dernede. Der må vi sgu for langt. Det er ikke bare efterslæb, tror du? Nå, det mekaniske var i hvert fald, det var knaldet helt i bund. Ja, det Og blev stående. Den var her.
rent praktisk, så skal vi lige sikre, at det er mig, der står som fartøjschef bagefter. Ja, ja. Fordi jeg er jo på den der ordning, vi nu. Hvad for en ordning? Den der friflyvningsordning. Nå, okay. Whatever. Nå, ej, fandme, ved du hvad. Det budgetmæssigt, det tror jeg lige overlever. Okay, det er nok ikke din flyvning, der sidder der. Nej. Det er jo det. Det var jo mere herom, så vi kan sådan noget resonans på. Nå, yes. Og det er 2 forskellige? Det er 2 forskellige. Okay. Der kommer et eller andet, der river over højre vene. Det kommer der op af 2 meter. Ja. Det ser vist mere om vejret end om min flyvning. Pilatus, er den ikke fuldt koldbødt-dygtig? Jo, jeg synes, det kan jeg gå til. Nå. Det var dog fantastisk vejr, meget at se på. Det er også rimelig godt at flyve i. Ja, for pokker. Ikke lige at skal bruge pladsen dernede, så vi bliver hængende lige her. Der bor lige ved siden af loftpladsen derovre. Ja. Han har kørt til Kalundborg i flere år. Okay. Så er der nok langt deroppe. På grund af vejret, eller hvad? Nej, altså på Nå, på arbejde, ja, okay. Ja, så det er jo landevej hele vejen. Eller hvad? Ja, jeg kører Haslev, Ringsted, Slagelse. Nå. Så det var jeg. Okay. Det var meget godt, det. Hold. Derovre. Det er nok Rasmus Klump. Han måtte ikke flyve. Han var solo, ikke? Hvad ved du, hvad vi har i området? 5.000. Hvad var det, der var gået i lige dernede? Bliver jeg nødt til det? Affaldstræ, synes jeg, der stod i avisen. Hvem har vi der? Ja. Kom der nogen, der følger os. Ja, det er Romeo Gilde, der ligger nede. Ja. Nede over det. Hvor ligger der en der? Ja, det tror jeg. Ja, lavt og lavt. Ja, okay, vi er lige ude der. Han skal nok komme hjem. Ja, jeg skal lige se, at den allerede var kravlet op på det. Nej, han kan ned for området, og jeg tror, han har det fint. Okay. Ja, det er nogle år siden, jeg har haft så fin en boble, vil jeg sige. Der er også sådan et rimelig godt log i Pons, hva'? Ja. Vi skal have sådan noget garden party derhjemme næste weekend. Så jeg synes, det er ved at gå klar til det hjemme, og det er kun fordi, jeg fik en mail op. At der var noget... Her var han. Det er en kilo, det var noget. Det var Romeo Gilde. Der var noget... Ja, det var sikkert, at vi skal slå. Jeg giver ham lidt plads. Jo, vi kører bare sydpå. Det er sådan lidt. Yes. Eller i Mulandet, så vi har medvind tilbage. Ja. Jeg sættes på den her over Dalby der. Men så fik jeg en mail om, at der var nogle gæstestarter. What?
haft byen, og så havde jeg vagt i den. Åh. Ja, det er jo helt ærgerligt, ikke? Jo, altså, der var lige nogle andre ting, jeg havde planlagt. Ja, Vi var da 50, så der... ja. Jeg har lavet sådan en 20. Nej. Men vejrudsigten er altså ikke sådan lige... Nej, for i morgen? Nej, det er næste lørdag. Okay. Men altså, det er jo 7 dage frem. Næste lørdag? Skime lørdag. Ja. Søndag bliver fint, der skal jeg til Skrydstrup. Ja, det så jeg jo godt. B52 ton? Ja, det så jeg jo. Men trafikalt, så skal det altså planlægges. Jeg var derovre sidste gang, der var 150.000 mennesker. Nej. Eller forrige gang, tror jeg. Det var de folk, der ikke havde tænkt sig om, de ankom en time før lukketid. På grund af trafik. Ja, hvad tid kører I over ekstremt tidligt om morgenen, eller? Jeg har masser af familie i Jylland, så jeg svinger lige en tur over lørdag. Okay. Så tager den for langt søndag morgen. Ja. Det ser lidt blød ud, den der, gør den ikke? Det skal nok. Vi siger mig, vi kørte ud til Køge og bade her forleden aften. Ja. Fordi der var Grønlandsvæk, så der var bølge, og så er det jo fedt, ikke? Ja. Så er det kom derud, så der var sgu ikke nogen ude at bade om aftenen. Det var godt, hvad det var forbi. Så var der også sådan et skilt, hvor man stod, man skulle passe på understrøm og hestehoveder. Ja, det skal jeg sgu også love for, der var. Ja. Vi svømmede, og det var fedt. Så kom jeg hjem, så skulle jeg lige ind og hyldede. Ja. Så havde der været en stor redningsaktion ude om eftermiddagen. Fordi der var nogen, der var ved at drukne derude. Ups. Lille sky. Vi tager den næste. Hvor er det kanten går ind til næste område? Det er lige i kanten af Dalby, ikke? Så lige nord for Jeg gider ikke sidde og tale liter på en 320 i dag. Der må være et eller andet, der går op ad et eller andet sted. Det kun at flyve lige ud til mængde. Hvor ligger den
længere derfra, bliver vi ryge ind i faldskærmen. Ja, det er også rigtigt. Vi rykker lidt syd nu igen. Ja. Nede over Rønnet der, bliver lidt styret til højre der. De der skyer der, det er slet kraftigt, det må være. Det er bra. Jeg skulle have skålet lige igen, ikke? Nå, laver den i ryggen? Ja, trykker lige under, så trykker i nakken. Det går. Den er lige fremme i kuglen deroppe. Jamen, så snor vi lidt rundt igen. Under Mars. Og de skifter startsted derude. Ja, det var det, jeg kunne se. Det må være meget lokalt. Nej, prøv at se på møllerne. Der er den gået i nordvest. Ja, hvad er det for noget, det her? Ja, det skal vi da ikke lægge for længe i hvert fald. Hvor længe har Bjørn igen? Han har lige afleveret og forsvaret sit bachelorprojekt, så han mangler en eksamen. Så laver kandidaten? Ja. Men hvad hedder det så, når man er færdig? Jamen, så er man vel... det ved jeg dårligt nok. Kan et eller andet mærkeligt? Ja. Det hedder vel, så er man vel master i computer science, tror jeg det hedder på udbysk. Det gjorde det i gang. Hvor ryger man så hen? Ja, hvad som helst. Ja, det ved jeg jo ikke. Software, groft sagt, ikke? Så det er nok mere interessebaseret. Men han vil lave kandidat i spiludvikling. I hvad? Gaming. Nå, okay. Hold kæft, det cykler det. Hvad laver vi her? Hold da. Flyplan. Lad os prøve den her. Det trak meget godt lige før. Skulle du have troldkantet noget? Eller så rammer jeg bare til den forkerte side hver gang. Det kan jeg jo også. Det er ikke sådan, at jeg sidder og tror, jeg er meget klogere. Så det var jeg.
den anden side af pladsen, den siger, der er søbris. Det gør den sgu. Det er sådan lige, det må gå op et eller andet sted. Ja, nu kan vi se. Hey, der skal jeg snart flytte tværs ind over Præstø Fjord. Kom igen. Jeg skal flytte tværs ind over Præstø Fjord. Lige nok i den retning med det. Nå, det lyder koldt. Det bliver godt. Det er langt. Det er godt 5 km. Ja, nu er der heller ikke isterninger i den. Ellers så... Ja, der er jo lidt uheldige eksperimenter dernede. Det er jo det. Så det er nu. Ja, okay. Vi prøver en gang. Jeg skal have tape med til snor. Er det 600 meter kunstflyvning skal være afsluttet i? Ja, det Hvad koster det at lave loop? Det gør I ikke, eller hvad? Jo. Min mave er måske ikke så stærk. Ja, men så lader vi være med det. Det er jo fair nok. Det er heller ikke sket ikke at flyve selv. Det kan jeg heller ikke. Hvad sker der dernede med alle de der biler og telte og Krandermarked eller noget sikkert. Det var her den var. Det var en meget fed video, hvor det havde lagt den ud fra DM. Den med et højt syngende barometer. det er... Nej, det kan ikke. Selvfølgelig, det var under DM, men der var... Bjørn havde opdaget det på Facebook i hvert fald. Det er lagt. Jeg sad og arbejdede, så var jeg inde på, du går på klubbens hjemmeside, der kan man jo se de der flammer. Ja. Ej, jeg kunne så følge den helt op gennem Nordsjælland. Ja. Var det torsdag, så det var noget? Ja. Der er alligevel sket noget, siden du eksperimenterede med mobiltelefoner, og hvad fanden var du lavede det første? Jeg lavede noget simple tracking med mobiltelefoner engang, det der. Ja. Og så lavede jeg altså konkurrencesoftware til det, som også blev brugt til det. Ja. Der har verden flyttet sig lidt. Heldigvis. Men det var, det var da sjovt at være med til at skubbe det i gang. Ja, det var first mover, ikke? Jo. Det var jo noget af et sjovt teknologisk kvantespring. Det kan jeg huske. Jeg kan stadig huske den øl, som konkurrenceholdet gav, da de ikke skulle sidde hele natten og fremkalde film længere. Jeg har lidt fast, men det er en lille smule knært med noget. De var bogstaveligt talt færdige en halv time efter sidste pilot havde afleveret lokkeren. Det er Arne Bøje, det er sikkert andre, der har et eller andet fancy system. Lige så snart han er over mållinjen, så sender den filen. Okay, sejt. Så han har resultater, før han er over i... Ja, inden han er på jorden, der har han på røgkøb. Ja, selvfølgelig. Jeg tror også, min gyro, den er ved at have fået nok, når vi nåede i top her. Det har været en fantastisk tur. Ja. Og Bjørnland da. Det er imponerende. Det kan jo bare tage sådan en lille tur ud under skyerne. Ja. Hvad med jeres båd? Jo! Får I sejle i den? Nej. Nej. Det er ikke rigtigt. Sidste år tror jeg havde en tur, forrige år en tur, og forrige år ikke nogen. Og... Ja. Det skulle ikke var ikke derhjemme, eller? Nej, den ligger i vandet hele året. I vandet lige på? Ja, så det er sådan noget med, at når den sejler så lidt, så hver anden år, så skal den op og have skravet 10 cm muslinger af. Jamen, er den så stor? Ja, det er en lille, lav 30 fods
Hvad for noget? Nå, hvad er det for en båd? Det hedder en Caprice. Sejlbåd. Hvor er det liggende henne? Valsbæk. Okay. Altså, det lyder stort, men det er den ikke. Kender du en håbåd? Ja. Jeg tænker samme grundtanke, og så en meter længere. Okay. Ligesådan at sejle en håbåd. Ja, den er Levende? Nej, den er meget behagelig at sejle i, synes jeg. Altså, meget stabil, og den er så lang og smal, du ved, så når der kommer pus, så lægger den sig bare lidt. Altså, så accelererer. Nej, kortkøle. Der er ikke ret mange af dem herhjemme, men det er meget fedt. Det var vist det. Ja. Det er ret båd. Nej. Så det er en glasfiber. Det er en glasfiber. Jeg tror kun, der er konstrueret, der sejler en 15 stykker af dem herhjemme, eller sådan noget. Det er ikke. Nej, det er røg sgu lidt sikkerhed. Nå, så er der masser af sikkerhed. Ja, lige her i hvert fald. Masser af sikkerhed. Nej, den rundt til højre bliver lige under her. Op under skiderne. Der er rigtig nok. Bare prøv lige ud. Hvad er det? Det der er et hul derovre. Ja. Det du stiger lige frem, du. Ja. Fint. Er det søbrisen, der står det der ikke? Ja, det må det være. Det er vel teknisk set skyflyvende. Jeg har ikke kunnet se nogen andre herude. Nej, det er jo det. Hvordan man kan se igennem nu. Ja, man kan se søbrisfronten nu, ikke? Ja. Så tror jeg, med hensyn til at give Bjørn en chance også, så tror jeg, Ja. hammer ned. Det har været en skønner tur, det. Altså, jeg har virkelig lyst til det. Det er godt. Lad os nu se, der skulle ikke en flyveplads dernede. Den vej, det er lidt godt. Hvad skal vi lande på? 25 eller 27? Trekant. Undskyld hvad? Skal vi lande på trekant? Ja, det gør vi udenfor. Okay. Det lader vi så være med. Jeg kunne prøve at se det vindmøllen nede, som du siger. Ja, der blæser den gale vej. Vi ligger sådan lige på kanten. Jeg kan vide, hvad vindbuen. Altså, det må være lige over landmænd. Vindbuen og flyvepladsen. Ja. Nu må lukke røgen godt. Ja, kunne være. Ja, det er sgu være, vi skal lade være eller vande på trekant. Alle de fly, der holder dernede. Ja, fint. Kan du se vindbuen? Nej, men kan flyve over lige. Ja, det er en meget god plan. Lige nu, der gav det altså ikke mening, det der vinderi. Nej. Også i røgen. Ja. Hørte du, de tømte brandhanerne? Nej. Men jeg hørte nogen af en af dem, der var med til at slukke, så han havde aldrig Der været var en med eller til. anden sø, de skulle rulle. De skulle pumpe frem, og vi ved, hvor det er henne. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Det er ikke noget, jeg ved. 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 Det er ikke noget
venner, godt nok. Sådan da. Eller holder de... Nu har jeg sagt 25. Ja, vi tager meget det samme. Motioner eller andet skade nu. Den er fin. Bedst plads det andet sted. Der er taget. Det bliver lidt højt. Nej, det gør det ikke. Ja, det skal jeg nok gøre det. Det lugter altså lidt og lidt medvind, gør det ikke? Jo, det vil jeg nok sige. Nej, Det siger vindposen i hvert fald. Ja. Jamen, så har vi både fået medvindstart og medvindslanding. Og vi køber 2 forskellige retninger. Godt